Nå, hvordan går det med det der børnebøger til voksne? Jamen chef, der er jo ikke nogen, der gider at have børnebøger til voksne. Hvad snakker du om? Du kan selv se, chef, vores salg af børnebøger til voksne er faldet med næsten 100%. Hvad fanden snakker du om? Alle skulle du gerne have børnebøger for voksne. Alle skulle du gerne vide, hvad Otto laver med næsehornet. Dit håbløse individ, din fucking retard. Du er fyret. Jamen, chef, jeg har brug for det her job. Jeg prøver virkelig. Hørte du ikke, hvad jeg sagde? Ud af min butik. Farvel. Neo. Det er en dejlig dag. Godt bruge en runde supersmash for os. Skas? Hvad? Hvad er det, der mad til dig? Ikke lige nu. Hvor du har spist så meget? Ikke lige nu, siger jeg jo. Ja, det er hvis vi skal snakke med dig. Snak med mig, hvorfor det? Det må bare... Jeg har ikke set dig i de sidste par dage. Du har haft så meget. Fanden finde mennesker, så lad mig dog være. Ja. Okay. Velkommen. Nå. Jeg skal ud i solen. Hallo, det er Moritz. Ja. I nummer 25, tak. Det er godt. Hej. Hallo, du er det dig, der bestilte nummer 25? Ja, mange tak. Det er min. Tak. Hallo, er det ikke dig, der er ejeren af det der firma, der laver børnebøger for voksne? Jo, det er det. Hvad synes du om det? Jo, jeg synes, det er lidt skævt at skrive børnebøger for voksne, fordi der er ikke så mange folk, der er interesseret i, hvad Otto og Næsehornet laver sammen, eller Han Nielsen og Bibi Langstrømpe. Det synes jeg bare er lidt skævt. Hvad ved du om det? Du er sgu da bare pitteoverbringer. Du har ikke nogen forstand på sådan noget der. Hey, chill out, bro. Hvis du fortsætter på den måde, så ender det sgu galt. Og du ender med at blive pizzaudbringer, ligesom mig. Hvad fanden ved du om det? Ud med dig! Røvhul! Jeg har det som om det bliver en dejlig dag i dag. Hvor fanden opvaskeren ikke taget? Hvad satan? Pis. Hvor er der lås? Har jeg ikke ved dig? Jo, men jeg fik sådan at vide, at jeg skulle fortælle dig, at de lukker stedet. Hvad? Lukker stedet? Hvorfor? Ja, vi sagde jo, at børnebøger til voksne var en dårlig idé. Der er ikke så meget, vi kan gøre. De lukker lortet. Ej, pis! Sikke en lortedag. Godt bruge en runde Super Smash Brothers. Eller til real estate. Ja, jeg vil gerne sælge mit hus. Jeg ved godt, hvad det kommer til at koste. Ja, flyve ud i morgen. Tak for farvel.
Eller derimod. Ja. Har jeg stadig et job som pizzabud. Tak, chef. Mindre fraklip! Hvad fanden snakker om? Alle gider sgu da godt af voksenbøger for... Hvad snakker om? Alle gider sgu da godt af børnebøger for voksne. Alle ved det. Hallo du, er det... Hey, chill out, bro. Hvis du fortsætter på den måde, så kan... Så... Ja.